Jeg fik udstukket den her, eller det var måske mig selv, der foreslog titlen. Jeg har jo i universitetsverdenen, så det er en simpel titel, der er her. Men pointen her er jo, at vi har noget, som vi nogle gange kalder forretnings- og IT-arkitektur, nogle gange kalder vi det enterprise-arkitektur, nogle gange kalder vi det noget helt tredje. Der findes faktisk rigtig meget arkitektur, man kan tale om. Og det er det, jeg vil prøve at komme ind på her. De forskellige perspektiver, som man kan have på det. Og da jeg selv begyndte rejsen tilbage i 90'erne, jeg troede, den her virkede, men det gør den ikke. Jeg går hen og trykker. Nej, den virker slet ikke her. Der virkede det. Da jeg i 90'erne blev hentet ind over til Sverige, der fik jeg... jeg havde siddet ude på DTU og forsket og kloget mig på noget om, hvad kan man bruge det her nye internet til. Og så ringede de over fra Sverige og sagde, at vi har et ønske om at lave en digitaliseringsstrategi. Kan du ikke komme og hjælpe? Så jeg flyttede til Stockholm og mødte en masse byråkrater og ministre og hvad det nu er for folk, der arbejder i statsforvaltningen. Og blandt andet arbejdede jeg med en profet. Jeg kan se, jeg endda glemte at skrive hans navn her, men jeg husker altid at give kredit til ham. Han var tidligere professor, og han havde publiceret flere artikler, end jeg nogensinde havde set nogen havde gjort, men han var så gået ind i den offentlige sektor, og var sådan en grand old man, der klogede sig på alting om digitalisering. Og han havde sådan en dejligt twisted tilgang til tingene. Så da vi begyndte at snakke om det her med forretning og IT, og der er noget strategi, så kom han en dag med den her hesteko. Og vi lavede faktisk roadshow-agtigt, fordi der er mange gode historier med sådan en hesteko. Den første er jo, at det er en lidt umage ting at tænke strategi, forretning og IT sammen. Og det ser vi jo i konkrete IT-projekter. Vi ser det i den måde, som en myndighed, også en privat virksomhed for den sags skyld, anvender sin IT og stemmer det lige ind i de forretningsprocesser, man har. Og hvordan med nogle strategier, man tænker, at måske har man en silo-arkitektur. Det ved jeg godt, det er uhørt hos mange af jer i offentlig sektor at tænke siloer. men måske er det det, og en strategi går ud på at sige, at vi skal nedbryde siloerne. Og det er jo bare forretning, der er silo. Og så kommer IT og teknologi, hvis man skal tage det bredt. Nu har jeg bare IT, ikke, fordi det er det, vi taler her. Og nogle gange er det svært at ændre. Nogle gange, siger jeg. Ofte, næsten altid, er det svært at ændre. Og der sidder en stakkels jockey her og prøver at få den her umage størrelse til at gå den rigtige vej. Og gerne med fart på, og de er forskellige tempi. Det er bevidst, at vi siger forretning her, de vil gerne galopere derudad, time to market, selv for sektor, ikke? At ministeren har sagt, der er en lov, der træder i kraft 1. januar, nu har jeg fandme bare at være færdig. Vi siger ofte, IT er en enabler, men mange gange, historisk set i hvert fald, selvfølgelig ikke når det er store løsninger her, men når det er IT-løsninger, så har vi en udfordring, at vi har noget legacy. Nogle af løsningerne har måske 40 år på bagen, hvis det er store, tunge legacy-systemer. Og så er det faktisk IT, der bliver ikke så meget enabling, som man gerne ville i teorien. Jeg har som sagt været med i mange år. Jeg kan da huske i starten af 2000'erne, hvor Folketinget til en afveksling gerne ville lave nogle nye regler og for skattelovgivningen.
Og der ringede de ud til CRC, som det var, hvad de hedder nu om dagen, dem der kørte de store tunge IT-systemer om for skat. Så hvad, vi vil gerne lave lidt om her, sådan og sådan og sådan. Og så fik de at vide, det kan ikke rigtig lade sig gøre, det kommer til at tage 25 år eller et eller andet, det kommer til at koste en masse. Det var kun Gartner, der var modig at sige, det koster kun 250 millioner. Tænk på 20 år, og IT, og EFI, og alle de andre. Er der nogen fra skat, så undskylder jeg bare for eksemplet. Men vi kunne have nævnt mange andre med de her IT-skandaler. Som nej, jeg klarer det, du, det er ikke noget. Så hvis vi nu siger, okay, det var det her med forskellige perspektiver, og hvad arkitektur, og hvad kan arkitektur hjælpe med i det her? Hvis vi tager inden for det, der ikke har med IT-systemer at gøre, og tænker, hvad vi slår op i ordbogen, hvad er arkitektur egentlig for noget? En syntese af konstruktion, funktion og form, som har til formål at skabe åndelige og fysiske rammer for menneskelig udfoldelse. Med lidt twist på, så dækker det jo også IT-arkitektur. Så det er noget med at bygge, designe, konstruere noget, og have en konstruktion i den forstand. En arkitektur er noget, vi har. Det er også noget, vi laver, men det er noget, vi har. Det er et navneord. Og et hus har arkitektur. Nogle gange ved vi ikke, hvem arkitekten er. Nogle gange ved vi, hvem arkitekten er. Og nogle gange er det en rigtig arkitekt. I kan godt se, det er Sagrada Familia nede fra Barcelona, ikke? Som Gaudi var arkitekt på. Men det er jo en 150-årig proces i arkitektur. Og det var ikke Gaudi selv, der så længe levede han ikke. Der har været mange arkitekttegnestuer og så videre ind over det her. Andet eksempel her, det er måske ikke sandt. Winchester House over fra San Diego. Og det er kendt for, ikke så meget for en ikke færdig arkitektur. Det var faktisk også en tænkning, der var. Winchester var jo ham, der opfandt en eller anden riffel, så de kunne vinde det vilde vesten. og efter han døde, så arvede hans kone og huset. Og så var hun åbenbart blevet lidt skør på sin gamle dage, så hun tænkte, forestille sig, at hun var hjemsøgt fra de riflen, der havde skudt. Og så skulle hun forvirre dem, så hun hyrede nogle arkitekter og nogle håndværkere til hele tiden at forandre arkitekturen. Hele tiden lave en kryptisk arkitektur i sit hus. Så der var døre, der gik ind til ingenting, og vinduer, der ikke kunne åbnes, og alt muligt underligt. Prøv at google det. Det er en sjov historie. Så begge dele fra bygningsarkitekturen er jo, at for det første ting forandres, vil, og nogle gange er design. Målet er, at det forandrer lidt. Det var Gaudis klare princip for det her, at det skulle forandre sig, og det skulle faktisk tage flere tidsalder. Så det var helt design, at det næsten aldrig er færdigt. Nu siger de jo godt nok, at det snart er færdigbygget, men ja, det ved jeg sgu ikke, når det bliver det. Og her var der et lidt underligt formål, men der var et formål. Så det var ikke helt planløst, men når man ser på arkitekturen, så virker det som om, at det var planløst, og en legacy-arkitektur, som ved Gud er svær. Når vi er på vores område IT, der findes faktisk en ISO-standard, som definerer, hvad arkitektur er. Jeg har bedt Dansk Standard at oversætte den her, men det er lidt besværligt for Dansk Standard at oversætte, fordi det er ret omfattende. Så I får den engelske udgave her. Men de grundlæggende egenskaber ved en eller anden entitet, eller enhed, hvad man nu vil,
i det styrende principper, der ligger til grund for realisering og udvikling af den her entitet. Og hele livscyklen. Så arkitektur, jo, det er noget, før man begynder på noget, men det er også noget, som er en vedvarende proces, fordi ting forandrer sig. Og når man laver IT-løsninger, så forandrer de sig jo også. Eller bør forandre sig, og hvis de ikke er bygget til at kunne forandre sig, så er det dårlig arkitektur, der er i spil der. Og det ved jeg godt er dødbesværligt, når man som leverandør vinder et udbud, og der er en kontrakt, der går til 3 år, eller hvordan det nu end er. Og så er der en kontrakt, og så tænker man DevOps, og hvad det nu er for at sige, ja, men vi ved godt, det er kontinuerlig forandring. Men meget af udbudssystemet for eksempel kæmper imod det her, og det tror jeg også godt, hvis man kigger på historien generelt, så kan man nok godt pege på udbudssystemet som en af de klodser om benet, for hvorfor vi får for uheldige løsninger nogle gange. Men hvis man tænker over, at vi vil gerne planlægge. Jeg har lavet PhD i byplanlægning, så jo, selvfølgelig vil vi gerne planlægge, men jeg ved også godt, når det byer, man bygger, hvor kaotisk det er. Jeg forsker blandt andet i Ørestadsprojektet, som ved Gud var foranderligt, jo, ikke? Og hvor det også har en tidshorisont, som, jamen okay, den skal være fuldt udbygget efter 30 år, sagde man. Så var den faktisk fuldt udbygget efter 15. Men jo stadigvæk ufærdig på alle mulige måder. Der bor en masse derude, men der sker ikke en hyldende fis. Selv ude i Nordhavn sker der mere byliv end i Ørestad. Af nye byer, man bygger på. Så det er ufærdigt. Og nogle gange er det, fordi man ikke har tænkt hele vejen igennem. Og nogle gange er det, fordi man ikke kan. Nogle gange er det, fordi man bare er ubetænksom. Og ikke tænker ahead. Nogle gange er det, fordi vi ikke kan blive enige om hvad er det, der foregår her. Og hvor ligger fejlen, hvis vi taler offentlige projekter? Nogle af forskerne, Søren Lauesen, som var professor på ITU, lige er gået på pension for et års tid siden, eller Bent Flyvbjerg, som lige er kommet til ITU, som en af verdens førende forskere i, hvorfor projekter lykkes eller ikke lykkes. Han var forsker og professor over på, var det Oxford eller Cambridge, eller hvor fanden. Så det er lidt scoop, at han er kommet hjem til Danmark. Han har kigget på, hvorfor en olympisk lege for eksempel, det er jo en rimelig stor aktivitet, kan man nok sige. Hvorfor er nogle af dem lykkedes, og nogle af dem er totalt mislykkedes? Jamen, det har han så kigget på. Jamen, det kommer også an på, hvordan man har kørt det her projekt. Det er jo i virkeligheden naivt, der kalder sådan noget som en OL for et projekt. Og lige så naivt er det faktisk mange IT-projekter for projekter. Eller en bro, for den sags skyld. Så er det i bestillingen, fejlen sker? Nogle gange ja. Eller er det hos leverandøren, at de kan ikke finde ud af at levere varen? Eller er det måske, det er lidt et hint, at det i samspillet, hvor det kan gå galt. Det kan være, fordi den er reguleret, at man må ikke. Det kan jeg forestille mig, hvis I sidder og svarer på nogle udbud her i huset. Det har jeg været med til en anden softwarevirksomhed. Så er det en gætteleg, fordi der kommer en kravspecifikation på ja, nogle af dem er meget store, med mange, mange punkter. Og så må man ikke andet end stille formelle spørgsmål, fordi alle leverandører skal være lige, og alle de her ting, som egentlig er fornuftige nok, men som bare gør livet besværligt. Og så er der selvfølgelig nogen, der siger, jamen så må vi jo gå ind i sådan en agil og en dialogbaseret udbudsproces. Det er jo vældig få, at der tør. For eksempel i dag jo, med den mere agil. Nogle
fornuftige løsninger. Indtil jeg gik ud selvstændigt her i sommer, så var jeg nogle år i en virksomhed, der hedder Qualiware. Og en af de ting, jeg kunne tillade mig, fordi jeg sad som sådan en slags forskningsansvarlig, eller Center of Excellence, kaldte vi det. Og en af de ting, jeg havde som noget, hvor jeg så det som en luksus i jobbet, var, at jeg kunne læse en masse, fordi jeg skulle bringe nye metoder, ny viden og ny tænkning ind i virksomheden. Og det tog jeg rimelig alvorligt med at læse bøger. Så jeg læste faktisk 52 bøger under den første coronanedlukning. Og lavede så en liste i slutningen af året sidste år, med alle mulige bøger. Der er en blog der, hvor I kan se. Jeg vil ikke gennemgå dem alle sammen, bare roligt. Men jeg vil lige tale kort, er inspirerende. Tilfældigvis har to af dem noget tema om mønstre, og det er godt for arkitekten med mønstre jo. Den ene her, det er fra nogle Deloitte-folk over i England. Sooner, safer, happier. Det er en cool titel og en cool bog. Den anden her, Enterprise Design Mønstre, eller Patterns, som er fra Intersection Group, som jeg har fornøjelsen af at være medlem af, som er en samling af arkitekter, enterprise-arkitekter og service-designer, UX-designer. Og så er der nogle andre organisationsdesignere og lidt andet. Og så den tredje, den kommer jeg ind på her. Det er den, jeg vil tale mest om, faktisk. Scott Bernard, en bog om enterprise-arkitektur. Så den her, Sooner, Safer, Happier, den handler om værdiskabelse. Hvor måler vi på værdiskab, mål og resultat? Og ideen med at have de her tre sooner, noget med, hvor hurtigt skal det gå, safer, compliant, hvad der er af krav og ønsker, og not fragile som mantra. Og bedre, men det er jo en bedre kvalitet og gladere kunder, medarbejdere, brugere. De har sådan et koncept om hvad skal arkitektur sikre. Det dybest set er det skal sikre et godt flow i vores arbejde. Dels i udviklingsarbejdet, og skabe værdi der. Men selvfølgelig også i selve softwareleverancen, at den skal skabe værdi for dem, der nu køber vores software. Så det er en sund tanke. Den anden her fra Intersection folk, som jo altså er en blanding af en masse ting, siger det her med kun en af tre hoveddimensioner for at lave succes for andre. Udover arkitekturen, så hele ideen som virksomhed. Og så kundeoplevelsen. Er vi glade med arbejdere? Ja, videre. Og det er samspillet, hvis vi får... Er vi... Du er indsat. Om hvordan vi arbejder sammen, hvordan oplever vores omverden, også vores medarbejdere, vores kunder, hvordan oplever de os, og hvad opnår vi ligesom med de her ting? Ja?
Ja, tak for spørgsmål. Det ene har jo med, hvad for brand vi har, som kan spille ind i, er der vores medarbejdere, interessenter i det hele taget. Så det kan jo påvirke, hvem der gider arbejde for os, hvem der gider handle med os. At hvis man, jeg har set dig lige nok for lov, hvis man for eksempel er inden for bank, så er der nogle ting, folk tænker om banken. Eller hvis man er inden for forsvaret, eller inden for hvad det her er, så tænker folk nogle ting om det her, og så er der noget, man tænker, det kan lade sig gøre, det kan ikke lade sig gøre. Hele det image, man har, det man designer, det har vi jo set mange, også hvor hurtigt det kan gå med at ødelægge et brand. Og det påvirker ikke nødvendigvis i den konkrete arkitektur, men det påvirker vores brand, det påvirker, hvad vi kan på markedet, på over for borgere. Og fuldstændig rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Så det pointen i med hele den her intersection er, at tingene hænger sammen, og vi skal tænke, hvordan det hele spiller sammen fra meget rigide til meget fleksible strukturer osv. osv. Og det påvirker, hvordan vi laver arkitektur. Den her Bernard, han hedder Scott Bernard, han var chefarkitekt i det Obama i starten, og så under Trump. Og så tænkte han, det er for galt, det her hus. Han har skrevet lærebogen om enterprise arkitektur, og jeg har brugt den, når jeg underviser på IT-universitetet og Handelshøjskolen og Carnegie Mellon Universitetet og så videre. Fordi det er den, der er selvfølgelig et par andre lærebøger på det her område, men jeg synes, det her er den mest fornuftige. Og ideen er, at man har sådan et rammeværk, som er en tænkemodel. Med et fint ord kalder man det en ontologi, men det er der mange, der tænker, hvad fanden er det? Men hvis man siger, at det er et rammeværk, som ligesom er den måde, vi tænker vores arkitektur. Da vi startede i det offentlige, så tænkte vi, jamen, hvad for rammeværk skal vi bruge? Der snakkede vi faktisk med Scott Bernard dengang for 20 år siden. Han var ved at skrive første udgave af den der bog. Og hvis I kender det, jo, og det er egentlig også lidt det samme i FDA, så er det meget de samme niveauer af arkitektur. Vi har strateginiveau, vi har noget på forretningsniveau, her kalder vi det workflows, forretningsaktiviteter, hvad vi nu vil kalde det. Vi har information og data, og så har vi på IT-niveau nogle systemer og applikationer, og vi har noget netværk og noget infrastruktur osv. Det hele stakken, om man vil, er arkitektur fra strategi, som påvirker og er drivende for forretningen, som enables af teknologi. Så det er i virkeligheden hestekoen, jeg talte om. Med lidt mere på. Og så er der noget, der går på tværs. Det har altid været lidt besværligt med sikkerhed, for eksempel. Og det bliver mere og mere aktuelt jo, fordi der er cybertrusler osv. osv. Og hvordan skal man tænke sikkerhed? Mange siger, at vi skal bare have en firewall, sikkerheden på plads. Så nemt er det jo ikke. Spekter.
GDPR lærte os, at der er også noget om persondata som sikkerhed, at det ikke er rigtig godt, hvis et bruger laver løsninger, hvor kunder eller ikke kunder kan gå ind og hente en masse CPR-nummer. Det har vi desværre set, ikke fra de ord, tror jeg, men talrige eksempler på, at ups, den smuttede. GDPR var derfor nødvendig, og var i virkeligheden en god løftestang for en sund arkitektur. Fordi hvis du havde styr på alt det her, så var GDPR faktisk relativt simpel proces. Det, der jo er udfordringen, er, hvis du ikke aner, hvad for information vi har, hvorhenne i hvilke systemer, og hvor det bruges, hvilke processer bruges det, så er det, vi kan være på herrens mark. Og det var derfor, at GDPR var svært for mange, fordi man havde ikke styr på det her. Dem, der havde godt styr på deres arkitektur, kunne stort set trykke på en knap. Det er groft sagt. Det var der faktisk en stor offentlig myndighed, hvor den ansvarlige for GDPR-indsatsen, hun stillede sig op og sagde, at vi kunne trykke på en knap, fordi vi har styr på vores arkitektur. Og nok, der var et par jurister, der havde lidt travlt der også. Men anyway, ikke? At ideen, at når der kommer sådan noget som lovgivning om GDPR, så vil vi gerne og det kræver, at vi har styr på alle lagene af arkitektur. Også i dybden, hvis vi siger, at de her lines of business, som vi kalder det, er hele offentlig sektor, nu vi siger fælles offentlig. Så er der nogle chunks, der er stat, der er nogle chunks, der er regioner, der er nogle chunks, der er kommuner. Og alle dem kan vi bryde ned hele tiden. Og sige, det fælles gods, det er en type udfordring. Hvis vi sidder i et enkelt departement, som måske har 8 styrelser under sig, eller hvad de nu har antal styrelser under sig, så er dybden også en udfordring. Så lige meget, hvad for perspektiv vi tager på det, så skal enterprise, vi taler om, noget, hvor vi definerer, jamen, hvad er det, vi laver? Nu er der nogen fra forsvaret, ikke? At er det en del af NATO-arkitekturen, vi er, fordi vi er med i NATO, og hvis vi skal ud og føre krig, så er det NATO, så er det nogenlunde lige meget, om det er Danmark eller England, ikke helt, men i det store hele er det. Hvis man er en kommune og vil lave noget for hele kommunen, et fælles bookingsystem på tværs, så folk kan bestille tid i hvor de nu booker sig i en kommune, så er det nogle vidt forskellige forretningsområder. Og kan de tale sammen? Er en booking det samme inden for socialforvaltning, som det er inden for kulturforvaltning osv.? Så den der dybde er i virkeligheden en af de ting, der skaber kompleksitet i vores arkitektur. Og så services ud af det her. Det er ligesom det, som man kan sige. Så lynhurtigt eksempel. Det var for nogle år siden, de ringede ud fra Handelshøjskolen og sagde, at vi er ved at være en ret stor organisation. Så nu har vi besluttet, at vi skal lave enterprise-arkitektur. Kan du ikke komme og hjælpe os i gang med det her? Så jo, det lyder spændende. Så begyndte vi at diskutere, hvad det egentlig for nogle forretningsområder, lines of business, er på et universitet som CBS. Det tog faktisk lidt tid, fordi straks begyndte de at sige, der er institut for det, og der er institut for det, og så videre. Jeg sagde, jamen lad os lige abstrahere fra det. Hvad er det for funktioner-agtigt, der er i spil? Så fandt vi ud af de her. Der er bare forskning og uddannelse, det er universitetet, men selvfølgelig er der noget administration. Og så viser det sig også, at det var ikke kun CBS, det er universiteterne over en bred kamp. Der er også en masse formidling. Det er ikke bare, at de har åben på kulturnatten og kommer og se en forsker, eller hvad er det, laver på en kulturnat. De har biblioteker, de publicerer, de udtaler sig i pressen og bare se med corona, der er jo ikke nogen nyheder om corona, hvor der ikke er 4 professorer, der udtaler sig osv. Det er formidlingsdelen af det. Så det var en fin øvelse om, hvad er det egentlig, enterprise laver her. Og så ned i hele
alle de her niveauer med de strategiske mål, processer, workflow, datastrømme, systemer og infrastruktur. Og så kortlagde vi bare kort alle de ting, der skulle spille ind for, det påvirker vores arkitektur. De har selvfølgelig nogle strategiske mål og initiativer, de har nogle KPI'er, som ministeriet måler dem på og så videre. Alle forskerne bliver arrangeret på, hvor mange millimeter publicering kommer der om året, og så videre, så videre. Og de har en investeringsportfolio, selvfølgelig har de det, de opretter nye uddannelser, de køber måske en ny campus, de bygger måske en ny bygning, og altså, hvis man er Københavns Universitet, så det der med at bygge en ny bygning har sin type udfordring, men sådan er det jo. Jeg ved ikke egentlig, om det var Københavns Universitet, bortset fra det med den der katastrofe, men det er lige meget. Business-niveauet, jamen der er processer, der er kapabiliteter, vores formåen til at gøre et eller andet. Der er måske nogen, der tænker service design, så hvordan kommer vi ud på universiteter og får rekrutteret på den fede måde? Der er kunderejser i den forstand. Også hvordan rekrutterer vi gode internationale forskere og alle de ting, der spiller ind. Og selvfølgelig en masse informationsudveksling og dataanalyse. Nu glemte jeg, hvad tid. Er der nogen, der siger til, når jeg har? Nu er du færdig. Ja. Tak. Så når vi kommer ned, hvordan enabler det digitale og IT? Godt. Ja. Jo. Jo, tak Thomas, tak. Jo. Thomas er også en af mine tidligere studerende. Så han har lyst. Ja. Men jo, så det var det, jeg ville hen imod her, at noget af det er vores IT-platforme, og hvis man siger software og hardware, så er det en del af det, selvfølgelig er det det. Men teknologi og assets, facilities, er jo også en del af vores arkitektur. Hvad det end er. Bor man på et slot, så kan man gøre nogle ting, som man ikke kan, bor i en kælder på Nørrebro. Så ja, tak for den reminder, Thomas. Og det hele spiller jo ind med sourcing, for eksempel. Jeg vil sige, jamen, hvordan håndterer vi det der? Lader vi en IT-leverandør source, altså drive, køre vores systemer og sådan noget, og hyrer vi det også bare ind? Ved vi, hvor vores systemer er? For nogen, så er det no-go. Så nogen IT-leverandører siger, det der cloud, det kunne ellers være cool, men vi vil gerne vide, hvor serveren står, eller vores kunder vil gerne vide, hvor serveren står, så man stadigvæk har et stort datacenter. Og fordi der er databeskyttelseskrav, og der er Schrems 2, og alle mulige ting, der spiller ind. Så jo, hvis man er Danmarks Radio, så er kameraer og lydstudier, og hvad de nu har, også en ret vigtig asset i det hele. Og så alle de der tværgående tråde, det er der, hvor det for alvor bliver en kompleksitet. Den ene er jo det her, det har vi jo set med GDPR, som er sikkerhed og privacy. Og vi går hen imod sådan en zero trust arkitektur, så det der med bare at beskytte perimeteren, det er mere og mere, det er der også nogen, der vil, men de vil også ned på, at de enkelte systemer, vi har, der vil vi også beskytte. De enkelte dataelementer vi beskytte osv. Det stiller nogle store krav til softwarearkitekturen, helt 100. Og så har vi selvfølgelig der, hvor nu vil sige, jamen, hvad har det med arkitektur at gøre, styring og governance? Men det er jo helt fundamentalt, for hvem beslutter hvilke ting osv. Så samlet set, nu er det CBS som eksempel, det kunne have været hvad som helst. Så tænk i sådan en kube, er en nyttig øvelse. Og det har vi set i det offentlige. Nu har det offentligt med FDA'en de sidste år kørt med 8 lag, men det er nogenlunde det samme. Så siger de jura et lag, og styring er et lag, og sådan noget. Men whatever,
Når man har lært det der med, at der er nogle arkitekturlag, så kan man altid tænke nye. Og nogen vil så sige, nej, service er ikke et lag, og så videre. Men den diskussion kan man tage med sine arkitektnørdvenner. I det, jeg sidder med, hvor jeg tænker den der kube, så begyndte vi netop at sige, jamen, sådan en kube har jo egentlig 6 sider. Og så begyndte vi at vende lidt på kuben og sige, hvad hvis man skal have en fuldstændig beskrivelse af de strategisk vigtige ting, der er i en virksomhed nu om dagen. Så arkitektur, som jeg nævner her, ikke? Kaldet funktion. Organisationsstruktur, altså dybden, og er det rent funktionel opdeling eller organisatorisk, det er hip-hop, det der med forretningsområderne. Og så cyber, sikkerhed og sikkerhed, risikohåndtering osv. bliver mere og mere og mere kritisk for virksomhederne. Jeg har givet dem mine slides, så hvis de deler slides, så kan du godt få adgang, men du er velkommen til at tage billeder af dem. Så hele værdisiden. Hvad får vi ud af det? What's in it for os? What's in it for kunderne osv.? Altså, der er jo ikke mange offentlige IT-projekter, hvor Finansministeriet i sidste ende ikke kommer og siger, hvad for en benefit realization kan vi få, gevinstrealisering? Hvor mange penge sparer vi på det? Og i en rigide form, så kommer Finansministeriet jo allerede før, man nærmest har skrevet kontrakt. Siger, okay, I siger, der er en business case på 100 millioner i det her, så tager vi lige 100 millioner, så kan I lære det, hvis ikke I indfrier business casen. Så rigid er Finansministeriet ikke nu om dagen, fordi det gjorde lidt ondt, da man gjorde det med tinglysningssystemet for eksempel og andre. Og selvfølgelig er der et menneskeligt perspektiv. Nogle gange så bliver arkitekter beskyldt for, at vi vil helst sidde i et elfenbenstårn og tegne tegninger. Men i virkeligheden så vil vi egentlig meget hellere ud og tale med alle de mennesker. Og det er jo kunder, og det er employees og alle mulige interessenter. Og hvis ikke vi vil det, så skal man lære det. Så man vil være en god arkitekt. Og så hele tiden af, hvad er det egentlig, vi leverer? Der har Alexander Osterwalder og Business Model Canvas og Value Proposition Design og hvad det hedder der, været rigtig nyttig for at sige, jamen, hvad for produkter er det egentlig, vi har? Man kan gå så vidt som at sige, drop det der med at tænke og tale om projekter. Tal om produkter, det er også blevet moderne inden for IT i sig selv, ikke? Men også generelt set, at jamen vi fornyer produkter, vi skaber nye produkter osv. Det kan godt være, at vi så laver nogle projekter i nogle agile former, som man vil kalde det projekter, men det er projekter, whatever. Så alle de der dimensioner spiller ind. Og vi har endda lavet det som sådan en klippe-ud-ting. Nu kan jeg huske, hvor jeg havde min taske. Jeg havde for et eksempel en kunde, jeg arbejdede med, så de faktisk har klippet den ud og klistret rundt om en terning. Ja, det er også lige meget. Det de gjorde i det var en stor bioteknologisk, biokemisk, virksomhed, som laver sådan noget, så yoghurt smager godt og sådan noget. De har 16 fabrikker og sådan noget. Så fandt de ud af, at de havde en line of business, som ikke rigtig passede ind i alt det andet. Og de havde købt det af andre op og sådan noget, som det gør store virksomheder jo. Så de sagde, at den der chunk af virksomheden, 20% af de ansatte, 20% af omsætningen, den skærer vi lige fra. Så det er en line of business, bum. Den der C eller B, eller hvad de har kaldt den. Lad os lige skære den fra. Hvad sker der så? Og det var der IT-direktøren, han fik at vide, og han havde brugt 10 år på at konsolidere deres ERP-platform, så det var Act as One og One Enterprise og sådan noget. Så puha. Men så gik han sådan til det og sagde, jamen okay. Ja, han skulle op til direktionen og præsentere det her, så han fik trykt den der kube og gav den til alle i direktionen og sagde, det er en rimelig kompleks proces, vi har sat i gang her med lige at skære en skive ud af virksomheden, fordi se alle afhængighederne. Derfor vil jeg gerne have 100 konsulenter. Og da de så den der, tænkte jeg, åh ja, det var godt nok kompleks, det de havde sat i gang. Så fik han sine 100 konsulenter, og de lykkedes egentlig meget godt med frasalg. Så er de en serviceorganisation, fordi det var
det var stadigvæk komplekst, og det der ERP var ikke lige sådan carve out overnight. Men det lykkedes alt andet lige med alle de, der er der, via en kube her. Så det nytter. Se, i betragtning af tiden her, så bringer jeg lige den her del over. Der kan vi tage en anden god dag. Fordi jeg vil gerne lige slutte af så med noget, hvor det ikke er... Er der nogen, der faldt ned af stolen? Var det så overraskende? Ja, det var det, okay. Eller spørger det her på dit slot, eller hvad sker der? Nå, men for et afgørende perspektiv på det her, hvis man går ind og siger, nu vil vi tage arkitektur til os som en disciplin. Det er der jo mange myndigheder, og også IT-virksomheder, og store globale virksomheder, og alle mulige, der har gjort over de sidste 30 år. Det er altid noget, hvor man skal tænke, hvad er det så? Hvad nytter det for? For nogle er det et overhead, hvis man ser det som et overhead. Kan vi ikke bare begynde at programmere? Og så videre. Nej, vi skal lige planlægge lidt, og så, som jeg også var inde på, hvis det planløs, så er det ikke så godt. En af de ting, man kan gøre, som har, altså man kan vinde en Nobelpris, baseret på det, Richard Thaler her, som sammen med sin kollega, Sustein, eller hvad fanden han hedder, tror jeg egentlig, der skal stå så. Nå, men det er også lige meget. Han har også skrevet nogle spændende bøger. Det kaster rigtig. Nudging. Jeg ved ikke, hvad man kalder det på dansk. Vink med en vognstang. Det er enormt effektfuldt. Det er jo det, der skal til for at opnå en given ønsket adfærd. Så kan du nudge. Sæt vegetarmaden, så den er mere attraktiv, placeret og ser bedre ud end kødmaden, hvis det er for at få folk til at spise mere grønt. Og hvad det er for situation. Som arkitekt, så kan man jo også bruge nudging for at få for eksempel for udviklerne til at gøre det rigtige. Træffe de rigtige valg, når de sidder og skal beslutte, skal det være den Java-klasse, eller den Java-klasse, eller hvad vi nu har for situation. Som kunde, og hvis man leverer ud på markedet, så er det jo også det samme, man gør. Hvis du går i supermarkedet, er det jo ikke tilfældigt, at varer står som vildt meget, og de tænker nudging. Så det gælder de områder, det der med, at man kan styre adfærd på en måde, som er lidt uhyggelig i virkeligheden. Fordi den ultimative arkitekt er en, der arkitekter for, hvilke valg træffer man. Borgere eller som kunde. De brugte, han beskriver nogle eksempler inden for pensionssystemet med default-valg. Fører det til, at folks pension er sat i militærindustrien og tobaksindustrien og sådan noget, så er det ikke særlig smart. Fordi der er nogen, der ikke tænker på deres aktier og pension og sådan noget. Så det er jo rigtige valg. Og som arkitekt, det sidste til det her, sige, jamen, måske skal vi tænke lidt i retning af de her ting. Det her er fra Norge, og nordmænd har en underfundig humor nogle gange. Ikke? Hvis de bare havde kort her. Men her kommer der noget forklaring med lidt humor på. Og jeg ved godt, det ikke er... Jeg har brugt de rigtige knapper i IT-systemet, men hvis man gør det, når man sidder og bygger IT-systemer, og stiller krav til dem, der leverer IT-systemerne, så kan det være, at man har en lidt mere succes om tingene. Så lad det være ordene for det her. Skal vi ikke lige give en hånd?